Det der med at få kameraet til at passe. Men det virker. Det ved jeg sgu ikke, om det vil. Jeg kan ikke blive lavere. Åh, har jeg noget, jeg kan proppe ind under kameraet? Wow. Yep. Hjælper det? Jeg har ikke nogen idé om, hvor godt det er. Nej, jo, jeg kan jo se, hvordan det ser ud, men jeg ved ikke, om det ser godt ud. Nu kan se noget af mit hoved. Hvad er det? Al den her plads, jeg ikke har. Jeg synes, jeg skulle bare lidt tilbage. Ja. Ja. Okay, jeg tror, det må gå. Sup, folks. Velkommen tilbage. Det siger jeg, nu ved jeg godt, det er en livestream, og der er ikke nogen seere der endnu. Men jeg siger det i henblik på YouTube-episoden. Fordi den ryger op til YouTube og regner med at streame en times tid eller to. Og så håber jeg på, at jeg kan få opdelt streamen i 15 minutters video eller sådan noget. Men vi går ind i vores egen verden, Niv Grønbæk. Og planen for den her stream, det er, at vi skal to the nether. Hvor er jeg henne? Hvad laver jeg her? Level 25. Jeg har en diamant. Jeg kan ikke huske, hvad fanden jeg har her. Det er faktisk lidt skidt. Jeg ved det godt, mates. Jeg ved det godt. Oh. Og kiste der. 64 stykker jern. Wow. Too much jern for me to handle. Jeg er ikke... Af med den. Jord kan vi godt tage med. Bogen skal jeg ikke have. Den der skal jeg ikke have. Kortet lader være her for nu er. Og kartofler. Det skulle være nok til... Jeg skal bruge for at gå ind i den her dør. In the nether. 360, det er græs, mand. Dø. Okay. Første gang vi går netter i den her verden. Imens, skål. Åh, det er skønt. Noget koldt at drikke. Jeg har det så varmt lige herinde. Jeg ved ikke om radiatoren. Åh, den var varm. Okay, velkommen til den her dag. Hvor spawner vi henne? Wow, terrible. Whoop. Wow, jeg kunne dø så groft her. Hvis vi søger sådan der. Kan jeg? Den her controller-styring her. Sådan. Hvad skal vi så? Vi skal selvfølgelig have noget quartz. Det var ikke quartz, det var den der. Og så skal vi... could you not? Please? Okay, skyd. Flækker den. Au. Okay, nu skal jeg til at slukke alt det. Jeg ved, hvor der er Nether Fort. Han... Jeg ved det faktisk ærligt talt ikke. Har ikke nogen idé. Lige få det quartz her. Wow. Could you not? Mate. Jeg ved ikke, hvor fanden skød fra. Men, jeg er stadig i live. Jeg har ikke noget problem. The Nether, det er ingenting. Jeg klarer det fint, tak. Screw the Nether. Nu havde jeg glemt at sætte tid på, hvor lang tid jeg ville stream. Oh my god, det er kønt. Nå, det er din cheeky. Dumme lavkage, mand. Tag lige lidt af det her, for det er pænt. Ja, tak. Og lidt mere quartz. Og mere gennede bare på grund af XP'en. Wow. Jeg ved ikke, hvad jeg synes om vores spawnsted. Og inden det er, så lige med så er gået væk. Og så har jeg klemt det alle sammen, fordi jeg tænkte, nu ligger jeg kort af derhjemme i tilfælde af. Hold op. Der er netop fort lige der. Derp. Skulle jeg have set.
Og hvis jeg er sneaky nok, så kan måske være, at jeg kan få Blaze med nu. Og så kan vi få Brewing Stand, og så bibbidi bobbidi boo, så lige pludselig så er vi mod Ender Dragon. The Ender Dragon. Og det er som sagt målet med den her serie, i hvert fald i sæson 1. Som det her det er, og så når engang konsollen bliver opdateret med The Wither og alt sådan noget, så er det sæson 2. Just because you know. Okay, cool. Derp, derp. Ja, og mere dejlig hvid XP. Hvad så, Pac-Man? Vil du slås? Do you wanna build a snowman? Jeg skulle bare lige have en vej herinde. Undskyld, jeg ødelægger dig netop for. Men jeg vil gerne ind i dig. Jeg lyder forkert. Wow. Dårligt til at placere det. Blaze? Blaze? Tør jeg ikke gå for langt væk, for jeg er bange for, at jeg ikke kan finde tilbage igen. Blaze? Blaze. Do you wanna build a snowman? Oh ja, hvad vil du? Hvad vil du? Hvad vil du? Hvad vil du? Kom, skyd, skyd, skyd. Sådan, mand. Og ikke nogen blaze rod. Hvad for en nær i skid, mand. Der er vist kun én vej, den her vej. Ja, jeg prøver. Jeg prøver. Se om jeg finder ud herfra nogensinde igen. Jeg skal lige en nummer på. Kan du finde den der vej? Går jeg ikke. Kan jeg sige. Og hvorfor er jeg ikke buen af? Den har jeg ikke lyst til at have med herinde. Det er en af de få ting, jeg ikke har lyst til at miste min bue. Jeg kan høre Pigmans over det hele. Over det hele. Folk snakker om over det hele. Det er bare over det hele, dog. Kom jeg den der vej fra, eller... Så dårligt til at finde vej, så det er helt klamt. Jeg vil faktisk gerne ned ad den her. Ja, for der er nemlig, ja. Det her. Jeg har sgu en skort på mig, mand. Tak, ja tak, ja tak. Op. Går op igen, for lige om lidt, så kan jeg ikke finde vej ud igen. Okay, det var i hvert fald ikke den der vej. Jeg har bare sådan lyst til at explore hele pladset. Stadig ikke nogen. Hvad laver I derovre? Kom herovre. Don't you wanna fight? Så lidt. Shit! Fucking spasser ting, mand. Spasser gasling. Gasling. Gysling. Fanden den hedder. Okay, der er alt for mange af dem. Jeg kan ikke håndtere det. Oh. Kunne du dø? Det var den der blaze rod, jeg vil have. Og så er jeg væk herfra. Løb, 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 løb. Jeg skal ud igen. Inden jeg faktisk dør lige om lidt. Jeg undgik lige det der ved hoppet. Eller... Wow. Kan du lade være? Oh my god, man. Det var tid at komme ud herfra. Der er... Blaze derinde. Jeg ved ikke, om det er spawneren. Ja. Var her, kom fra ikke, jo. Do you wanna build a snowman? Oh! Shit! Could you not? Jeg har to blaze rods. Og vi er et skridt videre. Et skridt videre til uendelig kendelighed. Her er min vej ud. Lige om lidt. I hvert fald. Ja, tak. Netherportal derovre et eller andet sted. Regner jeg med. Så lige kom i level 30. Inden vi går ud. Just because you know. Level 30 swag. Level 30 enchantments. Selvom jeg tror faktisk... Nej, jeg har ikke bogerhjul over mit... eller rundt om. Ikke over. Jeg har bogerhjul over mit... Hvad fanden hedder det? Enchantment table. Det har jeg ikke. Men bare lige... Så har vi i hvert fald... Jeg er level 30. Wow.
Whoa, could you not? Oh, du er så færdig. Hvis jeg kunne mestre det her. Ha, get down, sucker. Skal se, om han har droppet en gas til jer. Det har han sgu. Nej, det har han ikke. Wow, what a jerk. What a jack. Super jack. Okay, men nu er vi i hvert fald så langt. Wow. Au. Hvad så, camper? 360! Kunne jeg ikke. Uha. Overlevede du lige, hva'? Au. Uha. Au. Okay. Tør du ikke at slås mere, hva'? For jeg ved, jeg bare vil slagte dig, mand. Taber. Taber gasling. Gysling. Jeg ved godt, det er farligt for mig at gå sådan her. Og kunne meget nemt dø der. Og tilbage til Neubrandberg. Hvor det er nat. Apparently. Det vil sige, at vi vil gerne have nogle endermans, vi kan slagte, tak. Der er masser af køer her. Har jeg noget hegn nogen steder? Eller masser af træ til at lave hegn? 6 stykker hegn. Havde jeg ikke allerede lavet en indhegning til the cows? Eller noget sted? Jeg har da lige det her, man. What a derp. What a derp. Hvad er det, vi skal bruge til at lave? Hvorfor glemmer jeg lige, hvad det hedder? Brewing stand, ja, det der hedder. Hvor laver brewing stand? Please. Hvor er du? Du er lige der. Cobblestone. Det har jeg. Ikke noget problem. Oh my god, jeg skulle lige sige, at jeg glemte, hvor fanden det var henne, men nej, ikke helt. Jeg skulle lige sige, hvad sker der, for der ikke er nogen mobs, men der er en DJ der. Hvis vi bare lige... Jeg overvejer bare at gå herned og så grave ind til en brewing stand. En lille hemmelig brewing stand her. Jeg mener også, at det skal være mørkt, der hvor man har det der... Hvad hedder de? Afgrundsurt. Jeg ved ikke, hvad det hedder på engelsk. Okay, det skulle være fint. Hvorfor ved jeg ikke, hvad det hedder på engelsk, mand? What a... Please. Ja, jeg ved, jeg er så dårligt til at lave potions, så jeg behøver sådan set ikke flere. End lige det der. Så hvis vi lige gør plads her. Så hvis vi lige kan placere... Ja... Der... Kommer der til at stå en kiste og et crafting table... Så det vil se pænt ud. Kan du stå... Ja, det kunne du... Cool. Vil du slås eller hvad? Skal du rundt? Skal du rundt? Wow. Bye bye. Hvad var det? Jeg vil have kist, og har jeg en spand med vand i min kist? Ja, det har jeg da. Selvfølgelig har jeg det. Selvfølgelig kan jeg huske det. Og crafting table kan jeg godt bruge. Og det der. Det der. Og jeg kan godt høre dig. Et eller andet sted. Hvis jeg skal lidt op i mit hus, ikke? Wow. Mate, hvad laver du op i mit hus? Hej, Mr. Grønbæk. Jeg går glip af noget. Ikke rigtigt. Udover, vi har en tur til netter. Ellers, wow, could you not? Og lige samle noget afgrundsten og noget kvarts og sådan lidt, ellers så du ikke gå glip af så forfærdeligt.